Træklagenet kan sagtens skiftes, mens den sengeliggende ligger i sengen. Vend den sengeliggende om på venstre side og træk derefter den sengeliggende ind i midten af sengen. Kør det snavsede lagen af den røde motorrulle og træk lagenet af velcroen. Fold lagenet ind i sig selv for at tildække eventuelle urenheder. Pres nu det snavsede lagen godt ind under den sengeliggende. Fastgør det rene lagen på den røde motorrulle og kør knapt halvdelen af det nye lagen ind på motorrullen. Det svarer til 5 fulde rotationer af motorrullen. Tag nu fat i den løse ende med velcro og få lagnet ud over motorrullen. Læg den løse ende af lagnet bag ryggen på den sengeliggende. Fold resten af det nye lagen i lag af ca. 10 cm oven på den løse ende med velcro. Pres det rene lagen godt ind under det snavsede lagen. Vær opmærksom på at få den røde stribe i lagnet placeret centralt bag den sengeliggendes ryg. Vend den sengeliggende om på ryggen oven på de foldede lagner. Kør det snavsede lagen af den blå motorrulle og træk lagnet af velcroen. Fjern det snavsede lagen helt. Træk derefter det rene lagen fri fra den sengeliggende og monter det rene på motorrullens velcro. Kør det rene lagen ind på motorrullen. Det snavsede træklagen kan vaskes ved 95 grader.